Det her er den nye vakuumpakker i grillbutikken. Og forskellen fra den her til den gamle er blandt andet den her beholder, der er kommet bagpå. Beholderen har to funktioner. Den fungerer både som en slags kammer, der gør, at den suger utrolig kraftigt, den model her. Lidt omkring, eller i hvert fald 30% kraftigere end den gamle model. Og samtidig så fungerer den også som et filter. Det vil sige, at man behøver ikke være bange for, at der ligger marinade og noget i posen, hvis der ligger en bøf eller noget i, når man suger. Som den gamle model, så kan den naturligvis pakke kød, alt form for kød, bøffer og så videre, grøntsager som her, eller andet. Det må vi lige starte med at lige prøve at vise, hvordan man gør. Emnet i posen, posen ind over pannen, og luk i begge sider, og tænd. Maskinen der er vakuum, og så skal den svejses. De her poser, de skal have 3 sekunder, og tiden indstiller man her. Indtil den bipper. Ja, det kan vi sige, vel at være en stak koteletter, eller hvad det nu skal være. Jeg vil lige vise, hvor kraftig den her maskine er. Prøv lige at tage en ganske almindelig sodavandsdåse. Med den. Lad os se, hvad der så sker ved det. Så er vi klar. Prøv at tænde. Fuldstændig kvæst. Og det er vist nok. Jeg synes næsten lige, at jeg vil vise den her med dåsen en gang til, så I kan se, at det ikke er, der er ingen snyd med det. Ganske almindelig dåse. Ned i posen. Frem panden. Og luk. Altid når man vakuumpakker med den her type her, så duer det ikke at lægge tingene ned i bunden af posen. Altid skub det op mod pakken. Også hvis det er en dåse, eller hvad det nu skal være. Bare frem af med det. Ellers så kan man suge sin flaske. Der er den vist fået nok. Sådan. Jeg skal prøve at pakke noget mere. Nu har jeg ikke lige en stak bøffer, men jeg har lige sådan en pakke 5-korns blanding, som ikke godt er at lægge i en pose, hvor der er ilt eller luft, der er der sagt. Så den prøver vi til, at vi kan pakke den. Så er vi klar. Sådan, og igen op mod tiden. Lad os prøve at se, hvad der sker. Så er der snart ikke mere luft tilbage i den pose. Den kan svejses. Indtil luft. Den er lidt stiv som en ispind. Når nu man har stået og pakket så en halv ko og et par grise, og så den her beholder herovre, den er fyldt med, eller ikke fyldt, det må den ikke blive, men halvfyldt, det skal man i hvert fald tømme den. Med saft og marinade, eller hvad man nu skulle have i. Så skal man nok lige huske at have renset slangerne. De her to, hvor det nødvendigvis kører igennem her fra pallen, og så er vi dem.
Det gør man meget let ved at lave en sæbeopløsning. Bare noget lunken vand med lidt sæbe i. Hæld i en pose. Sæt den på og tænd. Og så lad den maskine køre det igennem. Se her, hvordan det fosser ned. Det hele nu bliver det rigtig skyllet godt igennem. Når der ikke er mere snavs og blod på slangerne, så er maskinen pileren. Hvis man ikke er sikker, kan man bare køre den 2 gange. Ja, den er effektiv. Grunden til, at den kan suge så kraftigt i forhold til mange af de andre på markedet, det er, at den suger ved hjælp af elektromagnetisme. Elektromagnetisme har den fordel, at selvom man bruger den dagligt i en årrække, så mister den ikke, den bliver ikke slidt, den mister ikke effekt. Magnetismen vil altid være den samme. Mange af de billige maskiner, de har sådan en centrifugalpumpe indbygget. Det er en lille pumpe med nogle små nylonlejer og noget, og det siger jo sig selv, at når den står og kører, så vil det blive slidt, som tiden gør. Den her, tager du den frem om 2 år, så vil den have nøjagtig samme effekt.